Jeg er lige i gang med at optage en promovideo. Jeg må optage en promovideo. Ja. Det er sygt. Fordi at vi har lige lavet det syge stykke nogensinde i Lyskys historie. Det synes jeg godt, vi kan være bekendt at vise. Det er meget kendetegnende for vores stil, synes jeg også. Ja. Helt smooth. Fuck, det er lækkert. Fuldstændig. Sejt. Lækkert det skidt.